Let me take you down, 'cause I'm going to strawberry fields. Nothing is real, and nothing to get hung about. Strawberry fields forever. Denne julekalenders 3 hovedpersoner er Alfredo, Carlos og Jean-Pierre. De er alle 3 startet i skole, men de er blevet ramt af lidt depression, og de er søvnløse. Undtagen Carlos. Drengene er begyndt at blive ukoncentrerede, og de håber snart, der vil ske noget nyt i deres liv. Nu må vi se. Det er jo nok blevet træt at gå i skole i disse mørke stunder. Ja, hold da op, hvor er det dog blevet 13. at gå i gymnasiet i disse stunder. Så er det godt, vi har Juleøl, som dette. Ja, for satan. Skål, drenge! Ja, skål for Er du vel ikke også blevet forelsket i Mette? Jo, det er vel. Wow! Så du det? Det var stjernet skud. Wow, så må du jo ønske noget. Og hvem var det? Og hvad må Alfredo ønskede sig? Følg med i morgen. Let me take you down, 'cause I'm going to strawberry fields. Nothing